For at spille, så har du brug for papir, terninger, blyanter, nogle tilfældige spillekort og nogle figurer, f.eks. Lego-figurer. Før du starter, så skal du først bruge et papir til at skrive på. Du skal nemlig rulle nogle terninger for at finde ud af, hvordan din karakter eller din figur han kan nogle forskellige ting. Og det første, man skal rulle for, det er for at finde ud af, hvorfor et slags våben har han. Og herude i venstre side, der kan vi se nogle tal, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så vi tager altså en terning, og så slår vi et tal, og det tal, det rammer på, det er det slags våben, han får. Lad os se. En træer. Det var altså i denne omgang, at min person får en pistol. Han har afstand 2 kort. Når han giver skade, så skal man slå en 6-sidet terning, og så minus det med 1. Det næste vi skal, det er, at vi skal tage en, det kan vi lige skrive, 3. Det var en pistol, han har her. Den kan skyde 3 kort, og den har skade, så siger vi her, skade, en 6-sidet terning, det skriver man D6, og så minus 1, når vi skal finde ud af, hvad skade han giver. Så finder vi lige ud af, nu skal vi nemlig finde ud af, hvorfor hans svaghed er. Og vi slår en terning, en 2'er, han har forkerte briller på, så hans rækkevidde på evner og skydevåben, de reducerer sig med 1 kort. Det vil sige, heroppe, hvor der stod 3 kort, der skal altså stå 2 kort, fordi han har forkerte briller. Så han har en pistol med forkerte briller. Okay, så finder vi ud af, hvad er det for en særlig evne, han har. Og vi slår en terning. En 5'er. Han kan telekinese, det vil sige, at han kan flytte objekter 2 korts afstand. Det skal vi se på det senere. Men han har altså telekinese. Det skriver vi lige her. Telekinese. Flytte objekt, eller flytte ting, er det jo faktisk 2 kort. Og når der står kort her, så er det altså længden på et spillekort. Fra den ene side til den anden. Så 1 kort, 2 kort. Nu er vi ved at være klar. Og herover er min modstander klar. Han har også rullet nogle terninger for at finde ud af, hvad det er, hvor stærk han er. Herover er jeg klar med det, jeg har rullet. Men vi mangler bare lige en enkelt ting, og det er at aftale, hvor mange liv vi starter med. Vi starter som udgangspunkt med 10 liv, men man kunne også aftale, hvis man tager spillet, at vi starter kun med 5 liv, eller vi prøver at lave et spil, hvor vi har 30 liv. Men vi har altså 10 liv, så jeg skriver lige 10 herover. Vi skal også lige 10 herover på hans ark. 10 liv, okay. Så nu skal jeg altså til at starte. Og det første, jeg gør, det er, at jeg kan rykke min figur op til 3 kortlængder. Det vil sige 1. Nu har jeg jo flere kort, så jeg kan lægge dem sådan der 2. Så tror jeg lige vil løbe rundt herover, hvis der nu stod et eller andet her. Det kunne være, at der stod et eller andet på banen her. Det kunne være, der stod sådan en stor kasse der. Så jeg vil lige rundt om der. Så jeg kan altså gå 1, 2, 3 kortlængder og stille min figur herom bagved. Han står lidt dårligt, som jeg, men han står herom. Sådan der. Godt. Det næste, jeg skal gøre, det er, at jeg kan udføre en handling. Jeg kan altså bruge mit telekinese, hvor jeg kan flytte nogle ting, eller jeg kan bruge mit angreb med min pistol. Og jeg tror gerne, at jeg vil bruge min pistol. Og så skal jeg altså finde ud af, om jeg kan ramme ham derovre. Og der står her, at jeg kan skyde 2 kortlængder hen til ham. Så lad mig lige se, om jeg kan nå over 1 kort og 2 kort. Jo, jeg kan lige præcis ramme ham. Så hvis jeg kan ramme ham, så kan jeg altså affyre et skud. Og nu skal vi se, hvor meget skud det giver i skade. Og der kan jeg se, der skal jeg slå en 6-sidet terning. Det var en 6'er. Og så skal jeg minus det med 1. Det vil sige, i den her omgang, så gav jeg 5 i skade. Så nu skal min modstander altså lige have 5 i skade. Og 10 minus 5, det er sørme 5. Så jeg streger det andet ud, og nu har jeg kun 5 liv tilbage. Nu er det til gengæld min modstanders tur. Og min modstander, han starter også med at rykke. Han kan rykke 3 kortlængder, som de alle sammen kan rykke. Og han har jo et håndvåben, står der herovre, så han vil altså rigtig gerne tæt på. Og han kan nemlig kun angribe op til 1 korts afstand.
Så han løber lige herover. Hvor står han dårligt ham her. Han løber simpelthen over til ham her. Og inden for en kortlængde, som står herovre, kan han altså udføre sit angreb. Og han giver en 6-sidet terning i skade. Så vi prøver her. Han giver 6 i skade. Det vil sige, at min figur herovre mister altså 6 liv. 10 minus 6, det er 4. Han kunne også have prøvet at bruge en af sine evner i stedet for, men nu står han tæt på, så han vil gerne angribe. Så er det min ting. Så kan jeg vælge at gå, hvis jeg gerne vil det. Og det tror jeg gerne, jeg vil. For jeg vil gerne lidt på afstand af ham her. Så jeg bruger et kort her til at måle. Jeg kan gå 3, 1, det var lidt en anden måde, i stedet for at lægge dem i en række. 1, 2 og 3. Det vil sige, at jeg kan gå herover til, hvor terningen også ligger. Så fører jeg ham altså herover. Jeg kunne gå. Og så kan jeg jo skyde med min pistol, men jeg kan ikke nå ham helt. Så i stedet for, så tror jeg, at prøve at bruge min evne, telekinese. Jeg kan altså flytte et eller andet 2 kort. Så jeg kunne enten vælge at flytte hele den her. Jeg kan også vælge at flytte ham der, eller et eller andet. Men jeg tror, jeg tager, i den her omgang, så tror jeg, jeg tager et eller andet objekt på banen og flytter 2 kort. Så 2 korts afstand kan jeg altså tage at flytte den her. Så det var altså hans evne. Og på den måde bliver vi ved med at skiftes til tur, indtil der er en, der rører ned på 0 point. Hvis man gerne vil sidde og spille flere mod hinanden, så kan man vælge hver sin figur og lave hver sin karakter. Og herover sidder min ven ved siden af mig, som også har sin figur. Og så når vi spiller, ja, der er også 2, vi spiller mod herover, og der kunne også sidde 2, vi var i gang med at spille mod her, som havde hver sin figur herover. Så skiftes man altså til at tage en tur på holdet. Så først er det en tur herover, så er det en af dem her, der har en tur, det kan være ham her. Så er det en tur her, og så er det en tur derover. Så hele tiden så skiftes man til at tage en tur på hver sin side af holdet, men altså skifte hvem der så er, der rykker sig. Man kan også spille på den måde, at jeg måske bare sidder og spiller sammen med min ven her, og jeg kunne jo også lave mig et hold, hvor jeg havde 1, 2, 3, 4, 5 forskellige soldater på mit hold, og så skal jeg altså igennem hele det her regelsæt, hvor jeg laver et karakterark for hver af mine folk her. Så sidder jeg bare med 4 forskellige karakterer her og spiller mod min ven herovre, som også kunne have 4 forskellige, han skal styre herovre. Men de kan altså være deres evner, og på den måde så har man sådan en lille hold, der kan nogle forskellige ting, og udnytte det. Når man vil spille, så skal man jo lave sig en eller anden spilleplade. Lige nu har jeg spillet på et rimeligt bart bord, men det kunne også være, at man gerne vil have alle mulige forskellige former for dækninger. Der kan man altså tage en banan for eksempel og lægge op, og man kan lægge en kaffekop, og jeg havde sådan en kasse her, men den kunne jeg også prøve at lægge ned, og sådan nogle forskellige ting. Og når det så lige pludselig bliver sådan lidt mere, står jeg nu i dækning, eller står jeg ikke i dækning, så bliver man nødt til at kigge på ens figur her. Jeg tror lige, vi skal have en anden perfekt. Ham her. Så hvis for eksempel jeg skal se, hvis vi leger, han har et skydevåben, ham her, min mand, så bliver jeg altså nødt til at finde ud af, kan jeg overhovedet ramme ham der? Så jeg bliver nødt til at tage mit hoved herned ved siden af ham, og så kigge hen over skulderen. Kan jeg se min modstander? Ja, det kan jeg godt i det her tilfælde. Nogle gange kan man være så meget i tvivl. Måske den her banan lige lå lidt højere op, og sådan noget. Måske er man så meget i tvivl, at okay, hvor skal jeg lige præcis fra hans øjne? Kan han se den? Kan han ikke se den? Hvis man er i tvivl om man kan se den, eller ikke se den, eller hvis man er i tvivl om andre regler, så er det altså, at vi skal have fat i en terning. Fordi så tager man en terning, og så er det terningen, der afgør, om det er det ene eller det andet. Så i det her tilfælde, så er spørgsmålet, kan han se den, eller kan han ikke se den? 1, 2, 3 betyder ja, 4, 5, 6 betyder nej. Så vil jeg terningen afgøre det, hver gang vi er uenige om noget. 4, 5, 6, det var det nej. Okay, han kan altså ikke se den i den her omgang. Så kan vi spørge igen næste gang. Så hver gang man er uenig og i tvivl om et eller andet, tag terningen og lad den afgøre det. 1, 2, 3 er ja, 4, 5, 6 er nej. God fornøjelse.